Der florerer et par myter omkring blødgøringsanlæg. Dem skal vi lige have styr på. Og derfor har vi udvalgt tre af dem, vi hører allermest. Myte nummer 1. BVT's blødgøringsanlæg må kun påfyldes Sanitabs, ellers bortfalder garantien. Det er selvfølgelig ikke rigtigt. Garantien bortfalder ikke. Vi anbefaler at bruge Sanitabs til Basic Alive, da det har en desinficerende effekt i saltkarret og dræber eventuelle bakterier. Vælger du alligevel at bruge andre fødevaregodkendte salttabletter, vil vi anbefale, at du bruger Sanitabs en gang imellem for at desinficere saltkar. Men garantien bortfalder ikke. Myte nummer 2. Garantien på min kur bortfalder, hvis jeg har et BVT-blødgøringsanlæg. Det er selvfølgelig ikke rigtigt. BVT-anlæg er godkendt i kombination med Kukkers produkter. Og Kukkers produktgaranti er selvfølgelig stadig gældende, når du har et blødgøringsanlæg for BVT. Du kan se detaljerne på vores hjemmeside. Myte nummer 3. BVT's blødgøringsanlæg har ingen klorcelle i. Det er selvfølgelig heller ikke rigtigt. Alle vores anlæg har en klorcelle i, der sikrer, at ionbytteren bliver desinficeret og holder en høj hygiejne, mens den regenererer. Klorcellen har ingen forbindelse til drikkevandet.